Hej sammen. Jeg vil lige lave en video. Det er tirsdag, anden dag i påskeferien, så ja, jeg havde lige tid til at lave en video, så det gør jeg nu. Det går ikke så godt i ligaen. Jeg har, som I kan se, så har jeg ikke vundet den eneste kamp og spillet turgjort og så tabt 5, men det er fint nok. Jeg tænker ikke så meget på ligaen lige nu, så det kan faktisk være hvad det er, men det går rigtig fint med handelen. Jeg har omkring 800.000 overskud, tror jeg. Næsten 900.000. Men jeg mangler en offensiv midtbane. Og så jeg har lige købt den nye MV, eller en venstre midtbane, og hans kontrakt, den glemte jeg at forlænge, så er selvfølgelig rigtig ærgerligt, men så må jeg bare håbe, at jeg kan få nogle penge for ham. Jeg er i gang med at købe et rigtig billigt talent, i hvert fald rigtig billigt, hvis jeg får ham. 174.000 i værdi og kun 40.000 sådan talent. Han burde nok godt kunne gå for 70.000. Men lige få et overblik over dagens træning. Rodolfo Quesada, han gjorde det bedst i dag, midtbanegeneralen. Han er blevet 25, og han har vist sig som en rigtig vigtig faktor på holdet. Den bedste af udviklingsspillerne i dag, det var Torino Lamboglio. Rigtig fin spiller. Jeg havde forventet mig mere af ham, men på længere sigt, så tror jeg, at enten Theodor Horsch eller Adel Mustafa, de bliver de bedste spillere, men nu må vi se. Det går i hvert fald rigtig godt med de to. Det går også fint op med Mirza, men igen så har han ikke så mange stats, men jeg tror det skal komme. Han har kun købt for 66.000, så eller 68.000 eller sådan noget. Ja. Så vil jeg lige sætte mine spillere på auktion. Jeg har tænkt meget over, at når jeg går nok lidt tid, men når jeg får 55 til 70 millioner, så sælger jeg hele holdet, og så går jeg efter utrænede spillere. Der har jeg lige lyst til at prøve i en periode, og så må jeg se, hvad jeg kan få ud af det. Jeg vil stadigvæk handle med de unge spillere, der har værdi. Jeg vil bare gerne sådan prøve noget nyt. Jeg har set, hvor langt jeg kunne komme, og jeg kunne komme til jeg kunne komme til 3. division, som jeg har været oppe og ligge i toppen af. Og det er jo selvfølgelig rigtig fint. Det var også sådan cirka, hvad jeg havde regnet med dengang, hvor jeg var i gang med at opbygge et nyt hold. Men jeg vil sgu gerne prøve det der med utrænet igen, fordi at jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg er god til at finde dem, men der er mange gange, hvor jeg leder, og så finder jeg nogen, og så har jeg sådan lyst til at prøve at gøre det i nogle sæsoner, og så købe et ungt hold igen. Men som sagt, det er først, når jeg får nogle flere penge. Fordi at jeg ser ikke rigtig nogen grund til at gøre det nu, hvor jeg ligger sådan fint nok og svinger mellem 3. og 4. divisionen, hvilket jeg synes er fint nok i forhold til mit hold. Ikke er særlig, det er selvfølgelig godt nok mit hold, men det er jo ikke sådan vanvittigt på nogen måde. Men det er nok fint nok til at spille der omkring, hvor jeg ligger sådan 3. og 4. division. Og det er også sådan, det jeg gik efter. Selvfølgelig vil jeg gerne være den bedste klub i VM på sigt, men det skal ikke være sådan nu. Jeg tænker mere på bare at tjene penge og handle, fordi jeg synes det er sjovt og sådan noget. Rafik Sharin, han er kommet på landsholdet U21, som vi fik rigtig billigt. En målmand fik ham for 1,2 millioner, så det var pænt billigt.
Richard Danielsson er også kommet på 21-landsholdet. 832 stats, og han bliver 21 i morgen. I næste video, så tror jeg vil vise en kamp. Den kommer... Jeg tror måske den kommer i morgen, men jeg ved ikke helt hvornår den kommer. Sådan set ikke... så er der sådan set ikke så meget mere at sige end... I må have en fortsat god påske, og ja, følg med på min kanal og gør hvad I vil. Og så skal jeg lige sige, at det er rigtig dejligt, når I skriver, at I bliver inspireret af det og sådan noget. Det inspirerer også mig til, hvad jeg kan få med i mine videoer, og altså min lyst til at lave videoer, den bliver meget større, når I sådan skriver, det hjælper, fordi jeg synes det er rigtig irriterende, når folk de skriver, at det er en dårlig sag og sådan noget. Det gør mig sådan lidt ked af det, fordi jeg synes selv, jeg bruger rigtig meget tid på at handle, og det gør jeg sådan set kun, fordi jeg gerne vil hjælpe. Og så synes jeg det er rigtig dejligt. Der er nogen der skriver at det giver rigtig god mening for jer, og at det hjælper jer. Men så synes jeg også det er irriterende, at der er nogen der skal skrive at det er dårligt og sådan noget. Så kan man give konstruktiv kritik i stedet for altså det vil sige at så kan man skrive hvad jeg for eksempel kan gøre bedre eller sådan noget, i stedet for bare at skrive at det var noget fucking lort. Altså, det er nogen der, der er ikke nogen der har sådan skrevet det, men at det var noget fucking lort, men der er nogen der bare har, har set ned på det og sagt at de synes det er godt og sådan noget. Og så tænker jeg bare sådan lidt, jamen så må de selv gøre noget for det, fordi jeg gør bare mit for at hjælpe andre. Og ja, som I kan se, så har det jo givet rigtig meget, at jeg har handlet så meget. Jeg har 57,3 millioner, jeg har glimrende hold, jeg har standard træningsanlæg, jeg har 6.000 pladser på mit stadion, eller 5.000 eller sådan noget, men ja, jeg gør egentlig bare det bedste for at hjælpe jer, og så vil jeg også gerne lige sige, at enten jeg tror, at i en af de næste videoer så laver jeg sådan en video, hvor jeg viser, hvordan man handler, fordi der er mange, der har sagt til mig, eller skrevet til mig, at de ikke helt forstår, hvordan jeg gør. Og nu vil jeg sådan vise det igen, fordi jeg har vist det en gang. Det kan godt være lidt svært at forstå, så jeg vil vise det igen. Men ellers så gå ind og tjek min profil, der står også en hel masse om handel og sådan noget. Og I kan bare skrive, som mange gør, hvis der er noget, jeg gerne vil have at vide, eller noget, jeg skal hjælpe med. Og så husk at se første og anden rapport om mine udviklingsspillere. Det er sådan en rapport, jeg laver hver måned, hvor jeg fortæller om, hvordan det er gået, og om de er blevet bedre, om der er kommet nogle bud og sådan noget. Så dem, gå ind og se dem, de ligger herinde på min profil. Ja, der vil også være et link til dem i beskrivelsen, tror jeg. Også til min profil. Men det var så set det. Så vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig god påske. Det var alt for Red Bull med HD.